Ja, nu skal vi se lidt nærmere på, hvordan man kan gange matricer og vektorer sammen. Og matricer kan gange sammen på flere forskellige måder. Vi har de her tre forskellige måder at gøre det på. Det vi kalder det indre produkt, et ydre produkt og et matrixmultiplikation. Så lad os prøve at se nærmere på det, hvad det egentlig dækker over. Det indre produkt, det er også det, I kender som et prikprodukt, eller dotproduktet, hvor man tager to vektorer, og så kan man prikke dem sammen, eller tage det indre produkt af dem, og så får man en skalar ud, altså en 1 gange 1 matrice. Nu har jeg prøvet at skrive, tage to vektorer op her, og så vil jeg prøve at gange dem sammen. Den første, det er en vektor, der eller matrice, der ligger ned. Der har værdierne 3, 6 og 1. Og den har en række og tre kolonner, så derfor er det en 1 gange 3 matrice. Og den ganger vi så med en vektor, der står op, med værdierne 1, 2 og 4, som har tre rækker og en kolonne. Og fordi det her tretal er det samme som tretallet herover, altså de her to værdier er det samme, så er vi i stand til at gange dem sammen på den her måde. Og der bruger jeg faktisk reglerne, der svarer til normal matrixmultiplikation, som vi får introduceret lige om lidt. Så der siger man, tretallet her, det skal ganges med det første et, eller med ettallet herop, sekstallet skal ganges med 2, og 1 skal ganges med 4. Det er det, jeg har skrevet op herop. Og alle de her produkter, de skal lægges sammen, og så får jeg resultatet. Så vi ender med at have 3 gange 1, det giver 3, 6 gange 2, det var 12, og 4 gange 1, det er 4. Så 3 plus 12, det er 15, plus 4, det er 19. Altså det er resultatet af at prikke den her vektor med den her ord. Senere kommer vi til at se på, hvis vi nu skriver vektorerne sådan her, at de står op, så har vi den første vektor her. Vi transponerer den, det betyder, at vi lægger den ned, og så ganger vi med den anden 1, 2 og 4. Og det er det, der ligger i, at man tager det indre produkt, at man lægger den første vektor ned, og så tager normalt matrixprodukt mellem dem. Så kan man også gøre det stik modsatte, hvor man tager det ydre produkt, altså man har en vektor, 1, 2, 4 i det her tilfælde, og så har vi 3, 6, 1, og så transponerer man den sidste vektor, og så ganger man dem sammen, altså får den sidste vektor til at lægge ned. Så har vi, at det her op, det bliver en en matrice med tre rækker og en kolonne. Og heroppe der har vi en række og tre kolonner. Så fordi det her et tal har samme værdi som det her et tal herover, så kan vi godt gange dem her sammen. Og størrelsen på resultatet, det er det, der står tilbage her, altså en 3 gange 3 matrice. Så det er alle værdierne herover. Så der har vi 1 gange 3, det giver værdien i det her felt. 1 gange 6 giver værdien i det her felt, osv. Så det giver et ydre produkt. Det dukker også op en gang imellem. Men det matrixprodukt, vi primært kommer til at bruge, det er det normale matrixprodukt, som vi skal have defineret her. Man kan skrive det super kort matematisk på den her måde, men lad os lige prøve at tage et lidt lettere forståeligt eksempel. Jeg har taget to matricer herover. En 2x2 matrice, fordi vi har to rækker og to kolonner. Lad os skrive lige 2x2 her. Så det er størrelsen på matricen. Og herover der har jeg en med to rækker, så det bliver en 2 gange og så 3, fordi der er tre kolonner. Og fordi de to tal her passer sammen, så kan vi gange de to matricer sammen, og resultatet, det vil så have størrelse af en 2 gange 3 matrice, som der er skrevet op herover. Så langt så godt. Og den måde vi finder inputtene til det her på, der har jeg en genvej, jeg plejer at benytte. Jeg skriver den første matrice op her. Sådan her. Så skriver jeg den anden matrice op. Lidt hævet i forhold til den første. Sådan der. Så skal jeg lige have lidt at tegne med. Det bliver den. Jeg tager lige den grønne. Sådan der. Så for hver række i den første matrice tegner jeg en vandret linje. Det var det her.
Og for hver kolonne i den anden matrice, så tegner en lodret streg. Sådan der. Og alle de steder, hvor de her skærer hinanden, der skal vi have en værdi i resultatet. Og så kan man skrive produktet eller resultatet af gange de her to matricer sammen. Det kan man skrive hernede. Og ser man på, jamen, hvad skal der indgå i den første, så starter man udefra på de to linjer, der mødes i punktet her. Og siger, jamen, der skal bruges et total, og der skal bruges 0. Så vi skal sige 2 gange 0 plus 3 gange 4, og det bliver så resultatet hernede. Det er det, jeg har skrevet herover. Tilsvarende på den næste plads her, der har vi 2 gange med 2 herop plus 3 gange med minus 2, og det er så resultatet hernede. Og sådan kan man arbejde sig hele vejen igennem. Så hernede, der er det 4 gange 1 plus 1 gange 3, som der står hernede. Så det er definitionen af, hvordan vi ganger to matricer sammen. Og så synes jeg, det er lettere at bruge den her genvej til at se, jamen, hvad er det, der bidrager til hvad i matricerne. Det var også det, der var sat op her med et lidt andet eksempel. Godt. Så er der nogle regneregler relateret til det her med at gange matricer sammen. Vi er vant til, at vi kan tage forskellige talværdier, som 1, 5 og 7 for eksempel, og så gange dem sammen i forskellige rækkefølge. Og hvis vi tager en, lad os bare skrive værdierne op her. Hvis vi nu havde 1, 5 og 7. Jeg tager lige noget med lidt mere kontrast i. Så kan vi gange det her sammen, og så vil det altid give 35, uanset i hvilken rækkefølge vi ganger det sammen. Det er også tilfældet for matricer. Hvis man har tre matricer, så kan man gange de to første sammen, og derefter den sidste sammen, eller på resultatet, eller man kan gange de to sidste sammen, og derefter gange den første på. Så det holder fint. Det er det, vi kalder den associative lov. Og jeg har prøvet at skrive reglerne op her. Så hvis man har A gange K gange B, hvor A og B er matricer, og K er en skalar, jamen så kan vi sætte parenteserne på forskellige vis, og det vil altid give samme resultat. Og fordi K er en skalar, så kan vi også flytte den ind til at være imellem de to andre. Hvis det er matricer, altså A, B og C, alle tre er matricer, så kan vi kun flytte parentesen, så vi kan gange A gange B ud, og så derefter gange C på, eller vi kan sige B gange C, og derefter gange det med A, så får vi samme resultat. Vi har også det, der hedder den distributive lov, der står her, som egentlig siger, at jamen, hvis man har noget, en parentes, man vil gange en matrice ind i, så ganger man den ind på hver element, altså på det første element i parentesen og på et andet element, og så lægger man resultaterne sammen. Og det gælder både, hvis man ganger på fra højre, eller hvis man ganger på fra venstre. Der er ikke nogen forskel der. Så en ting, der er anderledes ved matrisk multiplikation, end det, der er vant til, vi er vant til med de forskellige tal, det er, at tager man to tal, f.eks. 3 og 5, så er man vant til, at det er præcis det samme som 5 gange 3. Sådan er det bare ikke med matricer. Det kan være det tilfældet, men det er ikke sikkert. Og jeg har taget et eksempel med hernede. Jeg har simpelthen taget nogle matricer, fyldt så mange nuller ind som muligt, og så prøver jeg at gange dem sammen på to forskellige måder. I den første matrice, der har vi et tal, der står herop øverst til højre, og den anden matrice, der står den nederst til venstre. Og ganger jeg dem her sammen, så ender jeg med at få matricen herover med et tal øverst til venstre og ellers nuller. Så det her svarer til A gange B, lige med så 1, 0, 0, 0, sådan her. Og hvis vi nu prøver at genfinde de her ting i den nederste, så må det her være matricen, der hedder B. Vi ganger med A, men det giver noget andet, nemlig 0, 0, 0, 1. Og de her to matricer, de er forskellige fra hinanden, fordi værdierne står forskelligt. Og det viser bare, at rækkefølgen, man ganger ting igennem, eller man ganger matricer i, altså om man siger A gange B eller B gange A, det betyder noget. Så vi må ikke bare bytte om på rækkefølgen. Og så hedder det her eksempel med transponering. Lidt tidligere.
med, at man kan lægge en matrice ned. Og det betyder egentlig groft sagt, at alle det, der var rækker før, det bliver til kolonner nu. Så den første række, det bliver til den første kolonne. Den anden række bliver til den anden kolonne, og sådan fortsætter man. Så man bytter om på rækker og kolonner. Og det er der selvfølgelig også nogle regneregler for. Man kan teste nogle af dem her af, hvis man tager dem sådan et eksempel af gangen. Men hvis man tager en matrice og transponerer den, så bytter man om på rækker og søjler. Hvis man så transponerer den igen, så bygger man om på rækker og søjler igen, og så ender man faktisk præcis, hvor man startede. Skal jeg tage summen af to matricer, altså A plus B, og så transponere det, er det det samme som at transponere den ene matrice plus den anden matrice transponeret. Jeg kan også gange en skalar på en matrice, og så transponere det hele. Det er det samme som at fjerne parentesen her, så bare tage skalaren og gange på matricen, der er transponeret. Og så det ene sted, man lige skal tænke sig lidt om, det er, hvis man har to matricer, der bliver ganget sammen, og resultatet så bliver transponeret, så bytter vi rækkefølge på. Så skal vi først transponere B, og så kan jeg med gange med A, der er blevet transponeret. Så har vi nogle navne for nogle specielle matricer, fordi de har en eller anden form for symmetri eller struktur. Og den første, vi skal se på, det er det, der hedder en symmetrisk matrice. Den opfylder, at matricen er præcis det samme som matricen transponeret. Og et eksempel på en symmetrisk matrice, det er den her. Fordi hvis jeg finder et eller andet element i den, i det her tilfælde den, der står på den anden række første plads, så er det præcis det samme som det værdien i den første række på den anden plads. Altså, så de her er ens, tilsvarende med minus 1 her, eller undskyld, minus 2. Der er minus 2 heroppe også, og alt muligt andet. Så det er en symmetrisk matrice. Vi har også noget, der hedder en skævsymmetrisk matrice, som opfylder følgende krav, nemlig at matricen har samme værdi som matricen transponeret gange med minus 1. Og det betyder i praksis, at alt, hvad der står på diagonalerne, det bliver nødt til at være 0. Fordi hvis det står på diagonalen, så kommer det til at stå på den ene side som værdien selv, og på den anden side, altså når man transponerer noget, så sker der ikke noget med diagonalen. Så får vi, at værdien herover skal være lig med minus 1 gange værdien. Og den eneste løsning, jeg kender til det, det er, at man kan sætte nuller ind. Og så har vi, at de værdier, der står i par, der er spejlet på tværs af diagonalen, jamen de skifter fortegn så fra minus 5 til 5, og fra 2 til minus 2 osv. Godt. Det var lidt omkring, hvordan man ganger matricer sammen, og nogle af de egenskaber, vi kan lægge matricer.